skal spille Minecraft. Og Hvad? Bare sig noget. Og jeg er med dig. Det er mig, der sidder med. Ja, okay, det var bare mærkeligt det der. Så jeg skal kigge på det. Lad os komme tilbage til vores rigtige hus. Eller rigtige vores grotte. Som vi selv har lavet. Shit, man. Og den er rigtig fed. Hvor var den, vi havde lavet trappen? Jeg kan ikke huske, hvor vi lavede trappen. Var det den her med? Var det den? Var det? Ja, det. Var det her? Ja. Vi skal op. Der, her Jeg fandt laver den. lige videre på den. Shit, der var det der. Obsidian, der. Det var præcis det. Og vi har noget Gamer Steption her. Vi går tilbage til game. Okay, yes, vi er tilbage efter at du lige så en kort afsnit af Gamer Steption her. Shit, var det dig? Det lød som om. Fine banner. Okay, så vi skal have dekoreret vores hus med det her. Ja, og det er vores, jeg tror det er min anden video, som med gaming. Ja. 2 timer senere. Yes, vi er tilbage igen efter en kort pause. Der var lige noget galt med... Altså, har du en skovl? Nej. Bare lave en. Og det skal lige siges, at tingene, de er... Altså, det er fordi... Vi har et eller andet... faction, eller hvor... Faction server? Agtigt noget. Hvor der ikke er kommet IP til endnu. Fordi vi dog ikke er helt færdige. Men vi tester bare lige og ser, hvordan vores faction bliver. Jeg tænker heller ikke, det er sikkert... Det bliver måske heller ikke til noget. At vores faction bliver til noget, at der kommer IP til den og sådan noget. Så derfor så taler vi bare lidt om den. Jeg har altså ikke nogen hakke med det. Jeg har en. Kan du ikke lige give mig lidt, fordi det bliver sgu da ikke noget træ. Hvor er du? Nej, men derfor så... Det der, vi kan ikke komme tilbage. Det er tøjligt. Vi kan ikke komme tilbage. Vi holder lige en yes. Efter 2 timer, så ja. Ej, det kommer 2 timer. Spil til. Ja, 2 timer. That's 1 minut. Lad mig sige det sådan. Så er vi kommet til at have sådan et køkken. Okay, ja, hvis I kan høre noget baggrunden, så er det på grund af min storebror. Okay, vi filmer i 6 minutter mere cirka, så tror jeg, hvis vi er klar. I 6 minutter mere. Hvad snakker jeg om nu? Hvad mener du? 6 minutter? Det er sgu da pisse kort tid. Vi laver sådan løber dagen. Jeg tror, det kommer til at foregå i episoder. Og så laver jeg måske også en lille vlog i dag. Bare til jer, som er fans af mig. Det er der, ja. Shout out til Morten. Shout out til Morten. Shit, der er en creeper! Shit! Der er en creeper. Skal vi nakke den? Nej, det gør vi desværre ikke. Yes! Hvis der lige kommer en lille larm der, så er det på grund af... shit, man. Fuck, jeg var lige ved at dø. Den sprang. Ej, jeg tror også, vi er nede i en samme grotte. Hvem? Nej, det er vi ikke. Fuck, det var fandme tæt på, den sprang i vores trappe. Yes, vi er tilbage. Vi er tilbage. Øj, hold da kæft. Hvad er det? Altså, kom lige op og se vores flotte blå banner. Det er fandme flot. Yes, we are the champion. Okay. Skal jeg lave noget ekstra? Ej, rib mig, mand. For helvede. Rib, hvad fanden er det, du har gang i? Jeg kan ikke Skal jeg hjælpe dig? hjælpe mig. Hej.